Drengene fra Vestegn 12 på deres sæson på torsdag, når de møder finsk Interturku. De tabte weekenden til Bundesliga-nedrykkerne. Selvom det var en testkamp, så var altså ikke en af dem, hvor de lige fik tanket op på selvtilliden. Interturku, de har toppet i den nuværende liga, først for nylig rykket ned på en 4. plads efter 15 spillede kampe. Selvom Brøndby måske nok er favoritter på hjemmebane, så ser jeg altså det her, det bliver en uafgjort. Rigtig god kamp på Brøndby Stadion.